Og jeg er sikker på, at du stod J. Hvad er jeg? Nej, du stod V-A-L-L-A. Nå, det er til at vige. Hold kæft. It's a very good coffee. I can't be right. Så! Åh, der er næsten frispark der. Ja, Villa. Godt reddet, Paula. Kom så, Nico. Hej, du er tæt på. Det er jo en super aften, vi har her i Rørbæk. Den kommer der. Goddag, Rørbæk, han er der. Oliver.